sådan et, da Line ringede og spurgte, om vi ville lave den her video, tænkte jeg først sådan, ej, jeg gider ikke lave nogen musikvideo. Da jeg så fik at vide, det var D&D, så tænkte jeg, ej, okay, det gider jeg ret godt. Da hun så sagde, at de skulle være drag queens, så gad jeg rigtig, rigtig godt. Jeg spurgte dem jo, går I all in? Ja, det gør de. De var klar på både at barbere ben og fjerne hår på brystet, og at der er faktisk nærmest ikke det sted, de har hår tilbage, hvis de hvis det altså skal ses. Hvis mændene vil have det, ikke? Så gør vi det. Vi er jo snart endelig i gang med det, det handler om i virkeligheden, ikke? Så vi skal spille. Og vi lavede lige sådan en prøve på det, hvor vi så fik lov til at kigge på det bagefter. Og der sidder jeg jo stadigvæk og rocker som en mand. Nu skal jeg jo altså, jeg skal have lidt gang i noget. Måske lidt stiv overkrop, tænkte jeg, for man ligesom bare med at sidde og hygge sig lidt på den måde der. Ja, men det, det der med stiletterne, det er sgu det vildeste. Det er en hård en, du. Tænk sådan en hel nat på et diskotek i stiletter. Skal sammen være nogle gode nogen. Det er sjovt, når sådan nogle modsætninger mødes, ikke? Sammenhæng mellem heavy metal og Peter. Ja, jeg tror faktisk ikke, der er så langt, selvom man skulle tro det. Men jeg har en fornemmelse af, at altså, man kan faktisk sige på en anden måde. Jeg har læst en anmeldelse forleden dag af en Iron Maiden-koncert på Roskilde. Så sagde anmelderen, at hvordan kan det være, at gamle hardrockere altid ligner ældre damer, når de går på? Jeg tænkte, det kunne da ikke være bekendt. Jo, for satan da, det er det, vi skal være. Vi skal være ældre damer på den her video. Der var den.